Hej, og velkommen tilbage. I den her blog, der skal vi snakke om det her med, hvordan vi forstår konflikterne. Du skal forhåbentlig blive lidt klogere på nummer 1, sådan det her med konfliktens natur. Hvad er det, en konflikt består af? Hvad er det, der er ude at gå? Og hvad er det, der skal være til stede, for at en konflikt overhovedet kan opstå? Så nummer 2, det er, at du sådan ligesom kan afkode, hvad er det, konflikten handler om? Fordi det, der tit er med de her konflikter, det er, at de viser sig tit et andet sted, end de egentlig har råd. Så det der med lige at lære at se ind bagved, hvad er det egentlig, der er ude at gå her? Og så er der også nummer 3, der er noget med at forstå, hvorfor der bare er nogle konflikter, der er hårdere end andre. Fordi der er nogle konflikter, der påvirker os rigtig hårdt, og så er der nogle konflikter, hvor man siger, at det var egentlig ikke så slemt. Og det er forskelligt fra mig til dig, hvad vi oplever som hårdt, og hvad vi ikke oplever som værende hårdt. Og det skal vi kigge lidt mere ind i. Så god fornøjelse med det. Så en konflikt, den handler om, at der er noget, vi ser forskelligt på. Og for sådan lige at prøve at gøre det sådan så håndgribeligt som muligt, så tænker jeg, så bruger vi den her flaske. Fordi at i en konfliktsituation, der vil altid være et eller andet, vi er uenige om. Og hvis vi så prøver at bruge vandflasken, så det der er med konflikt, det er, hvis vi sådan, sidder og siger, at det her det er vores konflikt-item, eller hvad skal man sige, det er vi er konflikt om. Mm. Og så kan jeg se, at der står noget her på flasken. Jeg kan se en stregkode her. Så jeg kunne for eksempel påstå over for Camilla og sige, ja, men der er jo en stregkode på den her flaske. Det er det, der står allerforrest, og det der er allermest tydeligt. Og hvad ser du, Camilla? Jeg kan se, at der er et træ, som springer mig i øjnene. Og det er min virkelighed. Men det er jo fuldstændig vanvittigt, for jeg kan ikke se noget træ. Og det er sådan bare for at illustrere det her med, at hvis ikke jeg får flyttet mig herom, eller får drejet flasken, så for fanden, der var sgu da et træ der. Det er rigtig meget det, konflikthåndtering handler om, at hvis jeg bare bliver ved med at påstå, der er en stregkode, og det må du jo for fanden kan se, Camilla. Og Camilla, hun så siger, nej, jeg kan ikke se det, jeg kan kun se, der er et træ, så kan vi komme rigtig meget i konflikt om det. Så hvis vi sådan leger med den her vandflaske som analogi, og det her med at sige, men det er egentlig, det er sagen, det er det, vi er i konflikt omkring, så er det et af de vigtige elementer i konflikt. Så det her med, men hvis vi nu bare var ligeglade med flasken, så var der heller ikke noget at være i konflikt om. Så noget af det, der også er vigtigt at forstå omkring konflikter, det er, at når vi er i konflikt, så er det faktisk fordi, der er noget, der betyder noget for os. Og noget, vi ser forskelligt på. Mm. Og det medfører jo så, at der enten opstår en eller anden spænding inde i mig, eller inde i dig, altså sådan det, man kalder intrapersonelt, altså inde i mig. Men der kan også opstå en spænding imellem os, altså det interpersonelle. Og det, der er med konflikter, at nogle gange, så kan det godt være, den der reaktion, der opstår inde i mig, den kommer ud imellem os. Og det skal vi sådan ligesom kan lære at forstå, hvad er det egentlig, hvor er det, den her konflikt har rod, og hvor er det, den viser sig henne, og det skal vi kan afkode. For eksempel når at vi har en passager, der har mistet sin bagage og kommer op til skranken, op til servicecenteret og er super frustreret, fordi at hans bilnøgler ligger i den her bagage. Og det er klart, han havde jo regnet med, at han skulle køre i hans bil hjem. Han bliver helt vildt frustreret over, at medarbejderen i servicecenteret ikke kan stå med hans bagage og trylle den frem, så han kan få den og komme hjem. Men det, der er vigtigt at forstå her, det er, at det er jo inde i ham, der sker en konflikt. Altså det er jo ham, der selv har lagt bilnøglen et dumt sted og ikke har været fremadseende. Og den selvindsigt, den kan han ikke stå med i det, han står i hans konflikt og i den frustration, han står med. Nej, han er så kapret af sine følelser, at han kommer ikke til at erkende, det er jo også min fejl, at jeg har puttet mine bilnøgler ned i min bagage, i stedet for i min håndbagage. Det skulle jeg have gjort. Mm. Det der med, at den her passager, enten det er en mand eller en kvinde, vil sådan helt naturligt have et behov for at give nogle andre skylden. Så det der med at forstå, at den der frustration, der kommer ud imod mig eller dig, imod vores uniform, at det faktisk godt kan være, fordi han godt underbevidst ved, at han har lavet en fejl, men der er han ikke et sted lige nu, hvor at han er så rationel, at han ligesom kan reflektere over det. Mm. Så det der med at forstå, okay, den der frustration, der kommer så voldsomt ud imod mig, har faktisk nødvendigvis ikke noget med at gøre. Mm. Ja. Og der er også, jeg synes, der er også en vigtig pointe i det her med, tit når vi snakker om konflikter, så er der mange, der er sådan lidt, konflikter, det har vi ikke, eller det vil vi gerne undgå, eller noget konflikter er sådan noget fy noget. Og det er egentlig ikke konflikter, der er problemet i sig selv. Vi vil faktisk gerne have konflikter. Vi vil gerne have konstruktive konflikter. Vi vil gerne have dem her, hvor vi sådan kigger på os og siger, det er jo faktisk en konflikt, når jeg ser noget, og Camilla ser noget andet. Mm. Og vi vil gerne have konflikten om, hvor jeg sådan siger, prøv lige at forklare mig, hvad det er, du ser. Og jeg har sådan fået udvidet mit virkelighedsperspektiv. For der er rigtig meget læring i konflikter. Det vi ikke vil have, det er de destruktive konflikter. Det er, når de udvikler sig.
lige om lidt kommer vi til at snakke om altså at se på konflikter som trafiklys. Så det her med, at vi vil gerne være dernede, hvor at der er grønt imellem os, altså hvor vi begge to sådan ligesom kan køre, og hvor at vi egentlig også lige så godt kunne kalde konflikten for uoverensstemmelse, eller meningsudveksling, eller en gnidning imellem os, som måske ikke for mange af os lyder det så hårdt som en konflikt. Ja, jamen det kan man jo så sige, at den konflikt, vi talte om før med et mistet bagage, den kan jo sagtens være grøn, når at passageren kommer og siger, ja, min bagage kommer ikke på båndet, det er ret vigtigt, jeg skal bruge det, der er der i, vil du hjælpe mig med at finde den? Altså der. Måske faktisk også der, hvor at passageren måske tænker, at den er nok et eller andet sted i lufthavnen. Ja, ikke? Jo, helt sikkert. Og det der også er med konflikterne, det er, at vi faktisk, altså det vi skal vide, det er, at vi vil gerne have de grønne konflikter. Vi vil også gerne have de gule konflikter. Nu giver det måske meget god mening, at jeg lige fortæller om, hvorfor jeg snakker om grønne og gule konflikter. Men hvis vi sådan prøver at tale om konflikter som et trafiklys, så vil sige, at konflikten kan være både grøn og gul og rød, og den kan også bevæge sig imellem trafiklyset, imellem de forskellige. Men det er sjældent, at den skifter direkte fra grøn til rød, ligesom et trafiklys heller ikke gør. Der er som regel sådan en eller anden dynamik, hvor den går fra grøn til gul til rød, eller fra rød til gul til grøn. Og det handler rigtig meget om, det er, når vi kan begynde at mærke, nu sker der et eller andet, nu begynder det at blive gult, nu kan jeg mærke en eller anden spænding, det kan være, at jeg kan mærke den i min krop, eller der sker et eller andet, hvor jeg sådan bliver opmærksom på, så er det der, vi virkelig skal være vågen, fordi det, der er vores hjernes naturlige tendens i den situation, det er at opskalere konflikten. Det er at så sige fra gul til rød. Fordi hvis jeg er gået fra grøn til gul, så er det næste naturlige step rød. Og det er der, hvor vi skal ind og have fat i og så sige, vi vil gerne have det vendt om, så vi begynder at orientere os mod, hvordan kommer vi faktisk tilbage ned imod det grønne. Men det er ikke det, vores hjerne vil. Og det er ikke det, typisk passageren heller vil, fordi de er så kapret i deres følelser lige nu. Så det er bare, det er sådan en, det kan være skide øve og vide, fordi nu kommer I til at vide noget om konflikthåndtering, og så har I bare en større forpligtelse til at være den, der vender den. Fordi vi desværre ikke kan forvente af vores passagerer, eller den anden part, som er virkelig kapret af følelser, kan formå at være proaktiv i forhold til at komme ned mod grøn, og faktisk heller ikke altid kan arbejde med os ned imod grøn. Så det der med, at der er en enorm stor ansvarlighed i det her med at vide noget om konflikter. Ja. Og også nogle gange vide, at er konflikten endt i rød, og man kan sagtens nå et breaking point, hvor at man ikke kan få den i gul, og det er også helt okay. Og det skal vi nok komme nærmere ind på, hvad man så gør der. Så det her med konflikterne, der godt kan være svært. Jeg var sådan en lille smule inde på lige før, at det her med, at konflikter, de ligesom kan have rod i noget, der sker inde i mig, eller noget, der sker imellem os, eller noget, som sker uden for vores indflydelsesfelt. Noget lovgivning om, man ikke må have væsker med på flyveren over 100 ml, som jo ikke er noget, jeg har nogen indflydelse på. Så der er ligesom de her 3 forskellige steder, hvor konflikten kan have rod, og faktisk også 3 forskellige steder, det kan vise sig. Men konflikter viser sig aller oftest i relationen imellem os. Når vi har kollegaer, så er der altid konflikter imellem os. Og jeg vil tro, at når man er i en organisation, der er så servicepræget som er, så har vi rigtig, rigtig mange kollegaer, som gerne vil bevare den gode stemning. Og så måske kan jeg en gang imellem, når jeg godt vil bevare den gode stemning, komme til at gå en lille smule på kompromis med mig selv. Og det kan godt være rigtig ubehageligt inde i mig. Og det begynder måske at skue en lille smule på min integritet, og jeg bliver frustreret. Og så på et eller andet tidspunkt lige pludselig, så kommer det ud som konflikt imellem os. Og det er jo heller ikke kun den her gang, der var også det og det og det, og du er også sådan en, der altid gør sådan og sådan. Og er det ikke også rigtigt, begynder jeg så måske at søge nogle, nogle alliancer med mine kollegaer. Så det her med, så er det konflikterne, de begynder at blive mere personlige. Så er vi diskuterer ikke længere, hvordan ser flasken ud, noget der er relativt sådan ufarligt. Men nu diskuterer vi lige pludselig, hvad for et menneske du er, og hvad for et menneske er, helt uden vi opdager det, hvis ikke vi passer på. Ja. Hvad får du lyst til at sige, Camilla, når jeg siger det? Jamen, så får jeg lyst til at sige, at det kalder på, at det er enormt vigtigt, at når man mærker det her, at nu er der noget, der træder over min grænse, nu er der noget, der strammer sig i halsen, eller der knuger i maven, at så er det enormt vigtigt, at vi taler ind i, at i
at vi tør at sige til hinanden, at der var noget i den her situation, jeg føler ikke, at vi er okay. Kan vi tale om det? Og det er bare tæskesvært for langt de fleste. Ja. Og det er også svært det der med, hvordan får jeg sagt det, uden at du føler, at jeg skyder på dig. Og det kommer vi til at snakke en lille smule mere om senere, sådan i kommunikationsdelen. Men sådan for lige at give en pointer på det, så kan det altid være en god idé at så sige, hey, jeg har lige lidt ondt i maven. Altså det der skete der, det gav mig, eller det synes ikke lige, det føltes helt vildt fedt. Så det der med at sige, hey Camilla, der er faktisk noget, jeg har ondt i maven over. Jeg vil gætte på, at med den medarbejdersammensætning, der burde være i en lufthavn, så vil det være en rigtig god formulering, fordi at så vil du aktivere i langt de fleste af dine kolleger den der med, du skal fandme ikke have ondt i maven, det skal vi have snakket om. Så når vi kan komme til at løse det der med, men hvor vi bliver i det der med, det her det var min oplevelse af det, jeg ved godt, din er en anden. Men så kan vi få håndteret, og så er vi faktisk ansvarlige og voksne omkring det her med konflikter, og få en kultur i Aalborg Lufthavn, hvor konflikter er noget, vi får håndteret, inden at det skalerer. Så når jeg kan mærke, okay, nu begynder der at blive noget med Camilla, og lyset bliver gult, så inden at jeg går i rødt, hvor jeg går ud og siger, synes du ikke også, Camilla, hun bare er helt vildt irriterende, eller hun gør også altid det der, at jeg så får sagt, hey Camilla, jeg har lige lidt ondt i maven over det, der skete der. Det kan i hvert fald være en måde på det. Så jeg tror, det vi prøver at sige med det her, det er, der er bare nogle konflikter, der er hårdere end andre. Og desto mere personlige konflikterne bliver, desto mere det her, man kommer til at handle om menneskerne, og hvad man synes om menneskerne, desto mere anstrengende bliver det. Og så er det jo klart, at en konflikt med en kollega, du skal gå og kigge på hele tiden, og være på vagt med hele tiden, er mere belastende end en passager, der går ud af døren, og så ser du dem måske ikke igen. Så det der med, at det er så vigtigt at passe på sine kollegaer og sit samarbejde, og være ansvarlig omkring, at vi ikke kommer til at gå i snak i krone om hinanden, fordi det er bare gift for den kultur, vi gerne vil skabe. Når vi taler om det her trafiklys omkring konflikthåndtering i Aalborg Lufthavn, så ønsker vi, at de får et sprog for at ligesom kunne finde ud af, hvor er den konflikt, de står i, hvor er den nu, og hvor er den på vej hen. Altså hvis du kan fornemme, at den er på vej til at flytte sig op i det røde felt, så kan det være en rigtig god idé at gå hen og bede en kollega om at komme her og tage over for dig. Og der kan man sagtens sige til dem, at jeg føler, at den her konflikt, den er på vej op i rød, vil du ikke tage over for mig. Et er, at man kan bede om hjælp, men man kan også som kollega være opmærksom på sin kollega, der står og har en konflikt med en passager. Hvis man kan høre, at der er lidt, måske stemmerne bliver lidt højere, eller de har talt sammen lang tid, så bare trække sig hen i nærheden, og eventuelt lige spørge, om der er brug for hjælp. Og her er det rigtig vigtigt, at når der er en kollega, der kommer og tilbyder sin hjælp, så er det fordi, at det er kærligt ment. Og faktisk kan den kollega måske have set noget, som du ikke selv har lagt mærke til. Set noget i konflikten. Man kan sagtens blive ret opslugt i konflikten og ende i sine egne følelser, uden at man egentlig helt er klar over det. Så hvis der er en kollega, der tilbyder din hjælp, så træd lige lidt tilbage og tænk, måske det faktisk er godt for situationen og for dig selv, hvis du trækker dig og lader en kollega tage over. Det gælder selvfølgelig også, hvis man har to kollegaer, man kan fornemme i en konflikt, så det er også rigtig vigtigt, at man tør at gå hen til dem og spørge, om de har behov for hjælp, sådan at de måske også hver især får mulighed for at bakke lidt tilbage og tænke over, om de måske er på vej til at eskalere det til et sted, der ikke er hensigtsmæssigt. Derudover så er det også rigtig vigtigt, hvis du har taget over for en kollega, der har været meget presset i en konflikthåndtering, eller har haft det svært, jamen så sig det højt til din leder, sådan at der bliver taget hånd om den medarbejder, der har stået i en svær situation, sådan at det er muligt for alle at gå hjem uden at have ondt i maven. Så de 3 pointer, du skal have med videre fra den her blog, det er, at vi taler om de her konflikter som grønne, som gule og som røde, for at indikere, hvor er vi henne i konflikten. Det du også skal vide, det er altid okay at tilbyde sin hjælp, hvis du fornemmer, at der er en kollega, der har det svært, eller noget, der er ved at eskalere.
Og sidst men ikke mindst, så er det vigtigt, at når du bliver tilbudt hjælp, at du lige får stoppet op og så siger, hey, den her kollega, der tilbyder mig noget hjælp, ser de måske noget, som jeg ikke selv ser.